Manden der har rejst mere end 3.000 kilometer over iskoldt Atlanterhav for at nå frem til en del af verden, som for ham er ukendt. Fremmed. Præsten Hans Egede har satset alt. Nu skal kristendommen udbredes i Grønland. Det er ikke første gang, inuit ser et europæisk skib ankomme. Men det her skib, og ikke mindst skibets passagerer, kommer til at forandre livet i Grønland. For altid. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens, men vi er en del af hinandens historie. Det her er en fortælling om 300 år, på godt og på ondt. Det er en historie om to vidt forskellige folk, om store visioner, magt, tab og håb. Det er Danmark og Grønlands fælles historie. Det meste af Grønland er dækket af en flere kilometer tyk iskappe. Længst mod nord ligger der sne hele året, men sydpå er somrene milde. Ifølge de islandske sagaer var det vikingerne, der fandt på navnet Grønland. Angiveligvis fordi de ankom til den sydlige del af landet, som ser sådan her ud. Har masser af grønne fjelle og lune fjorde. De norske vikinger, eller nordboerne, som de også bliver kaldt, slog sig ned i Sydgrønland i slutningen af 900-tallet. Og flere steder kan man stadig se resterne af de huse, de byggede. Men der, hvor vores historie begynder, har nordboerne for længst forladt Grønland igen. I begyndelsen af 1700-tallet bor der nogle få tusinde i hele Grønland. De kalder sig selv for inuit, der betyder mennesker. Inuit bor i mindre grupper langs kysten. Livet her er bestemt af årstiderne, vejret, landskabet og at man ved, hvor de gode fangstpladser er. Ukarina. Det er en stor dag på bopladsen. En af drengene skal på sin første sæljagt. Den første fangst for en dreng er helt ekstremt vigtigt, fordi det er nu, at han bevæger sig fra at være et barn til at være en mand, der kan forsørge. Familierne på bopladsen lever af de dyr, de kan fange. Og lige her ved udmundingen af fjorden er der godt at jage. Nuukfjorden er et mekka af mad. Der er hvaler, rensdyr, og der er sæler. Kiumut i dag til ham, er om nekusorsen nasum, i nogen jeg finder sig selv, er om nekusorsen nasum, det skal til sig sags med på den nak, er så kulde, bilin hjertalt. Man er helt ekstremt afhængig af fangsten. Hvis du ikke kan fange, kan du ikke overleve. Men det er ikke helt ufarligt at sejle ud på jagt i de spinkle kajakker. Det var meget almindeligt, at mændene ikke vendte tilbage. Og man prøvede at sikre sig ved at have amuletter i kajakken. Vejret i Arktis kan hurtigt skifte. Pludselige storme og kulde kan ændre alt på et øjeblik. Man har virkelig tillagt de her amuletter en kæmpe betydning, fordi at de har helt sikkert været klar over, at enhver jagt, man tager ud på, kan sagtens være den sidste. Somnia.
Der er langt fra de arktiske egne til de velfriserede haver i Kongens København. Alligevel har man i 1700-tallets Danmark en klar opfattelse af, at området højt mod nord hører under den dansk-norske konge. Og det er på trods af, at man stort set ingen kontakt har til Grønland, og at det ikke er meget, man overhovedet ved om landet. Men det vil snart ændre sig. Den norske præst Hans Egede har i flere måneder ventet på at få foretræde for Frederik den 4., konge over Norge og Danmark. Præsten Hans Egede. Han var fuldstændig bit af en idé om at komme op til det arktiske Grønland og missionere. Hans Egede har læst alt, hvad der er at læse om Grønland. Og han ved, at der bor folk, som ikke tror på Gud. Det blev en pligt for ham at omvende disse vilde mennesker. Deres kongelige majestæt, tillad mig aller underdanigst at præsentere mit anliggende. Hans Egede vil til Grønland for at oprette en kristen mission. Men han har brug for kongens velsignelse, og ikke mindst penge. For det er et stort projekt at rejse til Grønland i 1700-tallet. Hvem af os vil ikke betragte det som vores højeste pligt at tænde Guds lys for dem, som det har været slukket for så længe? Frederik den 4. er meget betænkelig ved at kaste sig ud i et eventyr i det kolde og fjernliggende land. Han har lige overstået en lang, dyr krig mod Sverige, og han har ikke tænkt sig at risikere at tabe flere penge. Slet ikke på en ukendt præsts tvivlsomme drøm. Men på den anden side, så er det jo den enevældige konges pligt at sørge for, at alle undersåtter i hele riget er gode kristne. Også dem i Grønland. Det er jo mærkeligt for os i dag, at Grønland blev regnet som en del af Danmark. Men det bunder jo i, at det var i første omgang nordmænd, der tog der til, norske vikinger, i 982 anført af Erik den Røde. Og da Norge jo så et hak senere i 1380 bliver en del af Danmark, så følger Grønland med som en naturlig del af pakken, for det hørte jo til Norge. Men Grønland er ikke en del af riget, Frederik den 4. har været særlig interesseret i. Indtil nu. Deres kongelige majestæt kan hente store gevinster ved havet omkring Grønland. Siden slutningen af 1600-tallet, der er hollandske hvalfangere jo begyndt at fange myriader af hvaler uden foran den vestgrønlandske kyst. Og det er jo en super ressource på det her tidspunkt. Det er spækket fra hvalerne, der er rift om i hele Europa. For spæk kan blive til træ, som kan bruges til at lyse gader og huse op i en tid, hvor der hverken er gas eller olie. Og hollænderne, de skovler jo gylden ind på det her hvalfangsteventyr. Og det vil kongen da godt være en del af. Det er da mit velmente forslag til det hellige arbejde. Men det er ikke kun kongen, der skal overbevises om, at det er en god idé at rejse til Grønland. Hans Egede er gift med Gertrud Rask. Sammen med deres fire børn bor de i et lille landsogn i den nordlige del af Norge. Det er 8. bud. Paul. Du skal ikke sige falsk vidnesbyrd imod din næste. Hvad er det, jeg hører om Grønland? Hvad mener du? Hvad har du hørt? Du siger, du vil til Grønland for at missionere. Og optage alt i den bedste mening. Gå ud til jeres søstre. Jeg er jo bare ved at undersøge, om det overhovedet er muligt at rejse derop. De har brug for mig, Gertrud. Jeg tror, at Gertruds modstand mod hele det her Grønlandsprojekt, det bunder i alt det, der er ukendt og usikkert. Vi har et liv her. Hans Grønland. Hun er jo udmærket godt klar over, at de ikke aner, hvad det er, de kommer op til.
I generationer har inuit levet her omkring udmundingen af fjorden i tæt samspil med naturen. Det er mændene, der går på jagt og bringer føden tilbage. Og kvinderne, de laver så det her livsnødvendige tøj og telte. Og alle mennesker, der bor i Grønland på det her tidspunkt, de er styret af erfaringer og traditioner. Og slægt efter slægt er viden og færdigheder gået i arv fra forældre til børn. Men også en stærk bevidsthed om, at alting i sidste ende afhænger af, om man er på god fod med naturens stærke kræfter. Så som om natten benyttes man i et akutterej, der er der ingen tørslunge. Benyttes sagsenes, i morgen i nu et sort tørslmort i nu senes. Den 12. maj 1721 sejler to skibe ud fra havnen i Bergen med kurs mod Grønland. Forud venter flere måneders sejlads tværs over det mægtige Atlanterhav. Hans Kongelige Majestæt har bevilget mig støtte, og har allernådigst udnævnt mig til kongelig missionær og skænket penge til min løn. I starten af 1700-tallet er en rejse til Grønland en risikabel affære. Skibet kan gå ned i storm, det kan støde på isbjerge, det kan blive skruet ned. Så stemningen har nok både været forventningsfuldt og anspændt. Det har været en barsk sejlads. Undervejs har et følgeskib simpelthen mistet masten og måtte vinde om. Og da det gode skib, Håbet her med hele familien Ede ombord, endelig når Grønlands sydspids, kan farvel, bliver det fanget i en storm. Og skroget begynder at skrue sig ned i isen. Det er den visse død. Men da det ser allersortest ud, og netop Håbet begynder at svinde for alle ombord, beder Hans Ede ifølge ham selv en inderlig bøn til Gud om hjælp og redning. Og kort efter lægger stormen sig, og isen forsvinder på den forunderligste vis. Og nu sejler de så op langs vestkysten for at finde et sikkert sted, hvor de kan komme ind til land. Vi kan sejle ind her. Indgangen til Grønland fra Europa, det er op ved Nuukfjorden, fordi drivisen nede fra syd gør det umuligt at komme ind til Sydgrønland, og drivisen fra nord kommer så ned fra den anden side. Så det eneste sted, der sådan er isfrit, det er der ved Nuukfjorden. Se! Der er mennesker. Små både. Lad mig se. Ser du? Umir søger. For inuit, der er det jo ikke helt fremmed, at der kommer skibe. Rationelt. Men enten så har det været hvalfangerskibe, der kommer for at handle med dem, eller også så kan det være nogen, der kidnapper inuit og tager dem med til Europa, og man aldrig får dem at se igen. Så et skib udløser en vis spænding. Inden familiens afrejse, der konsulterer Ede valfangere, kaptajner, som har været på den grønlandske vestkyst,
Og han får blandt andet at vide, at grønlændere har været meget krigeriske mod de fleste skibe. Så Ide er forberedt på det værste. Hvorfor ser de sådan ud? Indtil at de ankommer, så har Inuit kun stiftet bekendtskab med sømænd. Så der kan jeg forestille mig, at det mærkeligste har været at se Gertrud Rask. For det er første gang, Inuit de møder en europæisk kvinde. En af de første ting, som Hans Ede jo gør, det er jo at forære nogle ting væk. Og vise, at man kommer med gode hensigter. Det er synåle. Det er rigtig besværligt at lave bennåle, og de knækker, så de er høj kurs derop. Og det er jo også en rigtig nem måde i en situation, hvor man ikke kan sproget endnu. Her er så det folk, for hvis skyld jeg har påtaget mig så meget møje. Ved første blik ser de elendige ud. For hvad er elendigere end ikke at kende Gud? Herude i den yderste del af fjordsystemet ligger den ø, hvor Hans Ede går i land. Det er sommer, og vejret er fint. Men han er godt klar over, at inden længe vil efteråret og vinteren sætte ind. Så han beslutter sig for at blive på øen. Og lige her får han bygget et hus til sin familie og resten af mandskabet. Næsten 40 mennesker flytter ind i huset på øen, som Hans Ede kalder for Håbets Ø. Men de lokale er ikke begejstrede. Da de ser, at han bygger et hus og regner med at blive, så bliver de sådan lidt ængstlige. De vil meget gerne have, at de rejser. At de opfører sig ligesom de øvrige hvalfangere, og kun kommer sådan periodevist. De forsøger med fakter og tegnsprog at advare Hans Ede om, at den kommende vinter er både mørk og kold. Og at han og de andre sandsynligvis vil dø af sult og kulde. Suleiman Når det ikke lykkes Inuit at jage Hans Ede og den her gruppe væk, så er det sikreste simpelthen at sørge for, at der ikke er nogen kontakt. Det er et forsøg for Inuit at slippe for at skulle tage sig af dem, og måske et håb om, at når det går op for dem, hvor svært det er at blive derude, at de så rejser af sig selv. Det håb er lige ved at blive opfyldt. Vi ved fra Hans Edes beskrivelser, at den første vinter er en kamp for overlevelse. Deres forsøg på jagt og fiskeri mislykkedes konstant, og snart melder sulten, kulden
og udmattelsen sig hos dem alle. De er jo overladt til at leve af de sparsomme og ret ensformige madvarer, som de nu engang har med hjemmefra. Kom og sæt dig, Poul. Vi skal spise. Og det, der er tilbage i provianten, er så lidt, så de er ved at opgive. O Herre Gud, himmelske Fader, velsign os, og disse dine gaver, som vi får, er din milde godhed. Ved Jesus Kristus, vor Herre. Amen. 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 Vinteren 1721 bliver præcis så hård, som inuit har advaret om. Poul. Og det varer ikke længe før den første af hans edesmænd bukker under. Hans? Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Det går jo ikke, det her. Men nu er vi her. Så må Gud jo have en anden plan. Det er da dig, der siger, at vi altid skal stole på Gud. Spis nu noget. Da der så kommer et forsyningsskib fra Danmark, med en hel del flere forsyninger, end de faktisk havde med det første år, så falder sindene lidt til ro, og så bliver Hans også selv overbevist om, ej, vi kan godt prøve at tage et år til. Og der viste sig et tegn på himlen. En stor, ildrød drage med 7 hoveder og 10 horn og 7 kroner på sine hoveder. Og der blev krig i himlen. Michael og hans engle gik i krig med dragen. Og dragen og dens engle tog kampen op, men kunne ikke stå sig. Og de havde ikke længere deres plads i himlen. Så fryd jer da, himle, og I, der har bolig i dem. Med beslutningen om at blive, tager hans ede fat på det, han er kommet for. At omvende hedningene. For djævlen er kommet ned til jer med stort raseri. Det tyder, hvor du synes. Det tyder. Det er så i starten så foregår det formentlig med fakta, fordi at de ikke forstår hinanden med ord. Fordi han ved, at hans tid er kort. Men hans ede kan godt se, at hverken tegnsprog eller tegninger får hans budskab igennem. Så han er nødt til at forsøge en anden vej. Hvis han kunne overbevise dem om, at kristendommen er den religion, de skal følge, så er han nødt til at kunne sproget. Og så får han en rigtig god idé til, hvordan han kan få lært det grønlandske sprog. Masabok. Han får flyttet Poul ind, og øvrigt også hans bror Niels. Manu. I en inuit husholdning. Poul. Og så får de lov til at være der som del af deres hverdag. Og får på den måde meget hurtigere end deres far lært sproget. Poul Ede kommer til at fungere som meddeler for sin far. Altså, Hans kan simpelthen lære grønlandsk af sin søn.
kalder de vand? Imak. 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 Palasi. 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 Præst. Himmel hedder Kailak. Hvad hedder helvede? Det har jeg vist ikke noget ord for. Ikke noget ord for helvede? Nej. Mm-hmm. Begreber som himmel og helvede er jo i 1700-tallets Danmark helt centrale i den kristne tro, og i særdeleshed i præsternes opdragelse af folk til at opføre sig som gode kristne mennesker. De kristne så jo livet som en rejse mod himlen. Rejsen begynder, når man bliver døbt, og målet med det jordiske liv er at ende i himlen. Alternativet til himlen, det er jo at ende i det evige pinested. Inuit tror ikke på en evig straf efter døden eller et evigt liv i paradis. Der er ikke nogen, der har skabt eller styrer verden. Til gengæld har alting liv. Inuit tror på Sila, som er den verden, vi lever i, hvor alt har en inua, altså en sjæl, og alt er forbundet med hinanden. Og så har man så den anden verden, Silab Abbar, som er hele åndeverdenen, som man skal sørge for at holde sig på god fod med. Det havets moder, Sessumab Anna, der ifølge inuit-troen er afgørende for en vellykket fangst. Så hvis fangsten gentagne gange udbliver, er der kun én ting at gøre. Nemlig at lade bopladsens åndemaner, bopladsens Angagok, foretage en af sine ånderejser. En Angagok er en person, som har det indre lys. Og det indre lys gør, at de kan se begge verdener. Den fysiske verden, som vi er i nu, og de kan se ind i åndeverdenen. Og derfor kan de så fungere som bindeled i forhold til mennesker og ånder. For at holde sig på god fod med ånderne, er der en lang række regler, som alle skal overholde. Tabureglerne fortæller, hvad man skal gøre, når et barn bliver født, eller en på bopladsen dør, og hvordan man skal behandle fangstdyr med respekt, så de får lyst til at vende tilbage igen og igen. Og hvis du følger reglerne, kan du få et godt liv med masser af fangst. Hvis du bryder reglerne, så kommer hele din gruppe til at sulte. For kvinder især er der rigtig mange regler, fordi de er meget tættere på underverdenen i og med, at de hele tiden laver nyt liv. Så derfor skal de følge endnu flere regler, end mændene skal. Og det er rigtig hårdt at være kvinde, fordi at der er nogle af reglerne, som du ikke selv kan styre, om du overtræder dem. Jeg har stået til mig længe inden af mødt. Giv noget nyrkud til Tjermi. Giv et slår til mig inden af mig. Giv noget nyrkud til Tjermi. Nogtel slunger basseret slunger. Akkade røsøren. Og det er så slået, du kan høre sådan om, at så må jeg ringe. Kan du høre sådan om, når du har i mig nu ind?
hvis en kvinde aborterer af naturlige årsager, så skal hun faktisk straffes, fordi hun bryder med en taburegel. Lige pludselig bliver det hendes skyld, at fangerne ikke kan fange noget. Så skal angagokken så finde ud af, hvordan kan vi gøre ånderne glade igen. Åndemaneren går i trance for at rejse ned til Sassumab Amna, ned til havets moder. Her skal han rense hendes hår i håb om, at hun vil frigive fangstdyrene, og bopladsen igen kan få mad. Forsager djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Jeg tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Du skal ikke være bange, Paul. For det her, det er det rene hekseri og svindel! Hans Egede betragtede Angagut som en flok bedragere, og det her bedrageri skulle bekæmpes. Og derfor så bekæmpede han Angagut med alle midler, og nogle gange, og det må vi indrømme, han var stor og stærk, så skete det også med vold og trusler. Da Egede efter nogle år stadig befinder sig i landet, så må den lokale grønlandske befolkning acceptere hans tilstedeværelse. Hans Egede bliver næsten også betragtet som en form for en europæisk angagok. En dag kom nogle grønlændere til mig. De havde en blind mand med, som de bad mig blæse på, så han kunne blive seende. Den stakkels person havde fået en masse betændelse i øjnene og kunne efterhånden slet ikke se. Jeg svarede dem, at den slags kan jeg ikke. Men at Guds søn både havde vækket døde til live, gjort blinde seende og helbredt syge. Og hvis de troede på ham, så kunne han vel også gøre ham her seende. Og Egede har lidt brændevin, som han kan rense det her betændelse med. Og så kan manden altså pludselig se, og det er jo et mirakel. Så de betragter ham som en stor angagok, en healer simpelthen. Og noget, der faktisk virker for ham, det er jo at fascinere inuit med nogle af de gode kristne fortællinger på inuits eget sprog. Elisimavugut gudimut amniosok ayoktolionok ayoktok. Så det, at man lige pludselig kan tale med de her europæere, betyder helt enormt meget for forholdet imellem Hans Egede og inuit, selvom Hans Egede har et voldsomt temperament. Og i en kultur som inuit, som virkelig værdsætter historier, så er det også spændende at komme og høre nogle af de der historier, som Hans Egede han deler fra kristendommen. Hans Egedes grønlandske publikum var meget optaget af Egedes historier om, hvad der skulle ske efter døden, og de gode ville komme i himlen, og de onde ville komme i helvede. Sådan hænger med. Poul, vil du svare? Når man lever i et samfund, hvor der er en ekstrem høj dødelighed, og så får at vide, at der er en himmel, hvor du kan møde alle dine slægtninge igen, så virker døden ikke så skræmmende længere.
Han har stået lidt ud i forhold til alle de her forskellige angakokker. Og det kan godt have hjulpet ham, at man måske i nogle meget vanskelige situationer har valgt at gå til ham. Det oplever vi jo blandt andet, da der er et barn, der bliver vældig, vældig sygt. Sådan at der meget med sit eget barn. Jeg slår mig ikke op til sagen i det. Sig til ham, at det er hans skyld. Gud er vred på ham på grund af hans hekserier. Eller hans løgne og bedrag. Det er derfor, hans barn er sygt. Sig, at hvis ikke han vil have, at hans barn ender hos djævlen i helvede, så skal han lade mig døbe det. At der er der meget barnet, kunne I sige sine, og der var, når sanget tog mig i nogen af rælige sager. I det. Har du har ved at gå og rive, ni slutter på. Jeg skal bruge noget vand. Imak. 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 Herre Jesus, tag imod dette barn. Jeg døber dig i Gud Faders, Guds Søns og Gud Helligånds navn. Den almægtige Gud styrker dig med sin nåde til det evige liv. Amen. I nu nogen er sand. Man bliver desperat for ens barn. Hvis man ikke kan sikre overlevelsen, så kan man i det mindste sikre sjælen, så de kan få lov til at se barnet igen. Der er gået mere end 2 år, og hans æde har kun døbt et enkelt barn. Ja, i starten synes han jo, det går langsomt, og det gør det jo også. Altså, de første år er det som om, at der ikke rigtig sker noget. Missionen er ikke nogen overvældende succes. Og samtidig går det trægt med at tjene penge i Grønland, så der er flere gode grunde til at bede om hjælp hjemmefra.
men hans æde kan ikke selv forlade missionen. Så han sender i stedet for nogle nøje udvalgte budbringere den lange vej med skib til København. Han håber endnu en gang at få Frederik den 4.'s opmærksomhed. Rundetårnet er selv i dag et bemærkelsesværdigt bygningsværk, som tiltrækker turister fra hele verden. Ja, det er så også gjort, lige siden det blev opført i 1600-tallet. Og i 1724 får tårnet besøg af to helt særlige gæster, som kommer langvejs fra. Det handlede også for hans side om at overbevise kongen om, at det her stadigvæk var et projekt, der skulle støttes. Og derfor så får hans side jo overtalt to mænd til i 1724 at rejse til København. De her to fangere, Borg og Grebberok, de er de første, der frivilligt tager afsted til Europa. Alle andre før det er blevet kidnappet, og de får så lov til at komme ned til et 1700-tals København med alt, hvad det indebærer af høje bygninger og mange mennesker, og sådan virkelig en kontrast til det liv, de er vant til fra Grønland af. Selvom rundetårn med sine 34,8 meter nok ikke har kunnet måle sig med de grønlandske fjeld, så ved vi, at de to besøgende har været meget begejstrede, fordi Bock efterfølgende skriver om sine oplevelser i København. Om rundetårn, om de fine kirker, om de mange beværtninger, om huse med kovertage, og ikke mindst om kongens slot, der er så højt, at man ikke kan skyde en pil over det. De her to fanger, Borg og Grebberok, viser den grønlandske kultur til københavnerne og til kongen i et forsøg på at skaffe penge til at finansiere missionen. Ja, der er mange fabrikker i Danmark. Rummet nærmer sig så godt. Og Borg og Grebberok, de vækker jo ret stor opmærksomhed i gaderne i København og i hoffet hos adelen, når det bliver vist frem. Kort tid efter Bock og Grebberok har besøgt Frederik den 4., beslutter han sig for at sende flere præster, soldater, handelsfolk og helt almindelige danskere til Grønland. Men det er ikke alle, der har lige meget mod på at rejse langt væk. Ikke frivilligt i hvert fald. Så derfor må kongen jo sende nogen afsted, som han kan tvinge. En forårsdag i 1728 har kongens folk arrangeret, hvad der nok må betegnes som et af Danmarks historiens mest mærkværdige bryllupper. En flok mænd og kvinder er blevet løsladt fra fængsler og straffeanstalter og bragt hen i garnisonskirken. Det er 12 forbrydere. Herrerne herover, damerne herover. Og det er 12 letlevende kvinder. Damerne herover. Mange af dem har ernæret sig som prostituerede. Og af med hatten. De unge mænd og kvinder skal giftes ved lodtrækning. For sidenhen at blive sendt til Grønland. Peder Larsen. Som rette ægte folk. Katrine Jensdatter. Kvinderne er nøje udvalgt. Blandt de yngste, sundeste og stærkeste. Held og lykke. Ro i kirken, så tilspørger jeg eder. Peder Larsen, vil I have denne ærlige kvinde, som hos jer står, Katrine Jensdatter, til ægte hustru? Ja.
Og deres opgave er jo kort fortalt at så frøet til en større dansk befolkning i Grønland. De skal simpelthen blive deroppe og formere sig. Så forkynder jeg jer for rette ægte folk at være. Efter 7 år på Håbets Ø beslutter Hans Ede sig for at rykke missionen længere ind i fjorden. Her er der mere læ for vind og vejr. Han kalder den nye koloni for Godthåb. Hans Edes oprindelige hus står stadig den dag i dag, og Grønlands ældst bevarede bygning. Huset bliver bygget af de straffefanger, der bliver sendt op fra København. Og her flytter Hans Ede så ind med sin familie. I det nye hus tager Hans Ede fat på at lære inuit at læse, så de selv kan fordybe sig i de kristne tekster. Inuit har jo ikke et eget skriftsprog, da Hans Ede ankommer. Så det er ham, der får nedskrevet dele af sproget, så godt som han nu forstår det. Man lærte at læse ved hjælp af Luthers lille katekismus. Inatisit akfanat. Så det var de første tekster, der blev oversat, som grønlænderne blev sat til at lære at læse. Hans, der er kommet en ny dreng. Damasa, ungringe riaslutit. På et tidspunkt får han den tanke, at det er nok nemmest med børn. Det er jo umuligt at lære de der voksne noget, for de voksne de vil hele tiden ud på fejs. De sidder og keder sig, hvis man prøver at forklare dem noget kristendom. Men drengene går det bedre med. Nogle gange er det forældreløse drenge, han får til at bo hos sig. Isuanga. Arnana rasang nilatit. Kanok isumaka. Prøv bare at sige det. Arnana rasang nilatit. Arnana rasang nilatit. Flot. Pitgøy. For de forældreløse drenge, der er det at komme i lære hos Hans Ede en måde at være sikret på i livet. Så skal I da vist have noget at spise. Værsgo. Det har I fortjent. De nye folk, der er kommet til den nye koloni, bliver jo også en overraskelse og en helt anden oplevelse for inuit. Det er simpelthen det gamle miljø fra Nyhavn, der sådan nærmest er blevet flyttet ind på det her grønlandske næs. Poul Grønlander, som på en måde bliver adopteret af Ede-familien, han vokser op og ser ligesom de her forskelligheder. Rigtig når du er et godt godt. Der man ikke benådt til sig med sig. Der man til næsten og der til sig. Det er unge, der så endnu en år med dem og gængerne. I så går sig med sig til nærbetokken. Beslår du sig så til næsten og kommer sig til stående. Der er mange råk dokse, og jeg går sig så til at sætte, og jeg tør jeg om ikke, i du har nært til sig til endnu en år. Hvad glor du på? Arma. På trods af danskernes opførsel i kolonien, er der flere og flere inuit, der lader sig døbe. Ushok pengaro tillik. De fleste af dem er kvinder. Diabolo. Asiging nakbjok. Jeg tror, en af grundene til, at inuit konverterer til kristendommen, er fordi, at det er nemmere i forhold til deres åndetro. Så derfor, i den tidlige fase, der er det hovedsageligt kvinder, der bliver døbt. Dama uparisa rachlutit kuisik kumavit. Der er færre tabuer, og der er ligesom en Gud, der tilgiver dig, så du får lov til at leve et nemmere liv, uden at det er din skyld, når noget det går galt. Elisabeth, kunne I være gitt, at der er der? Anna Røslo. Anna Sarslo, Isanna Dup.
Akren. Hver sommer kommer der skibe fra Danmark med nye forsyninger. Men i 1733 har et af skibene også noget andet med. En ting, der også kom med skibet, var en sygdom, nemlig kopperne. Som jo havde hærget Europa, også havde hærget tidligt i 1700-tallet i København, og som nu bredte sig, specielt blandt inuit. Den elendighed, vi ser hos disse arme mennesker, er ikke til at beskrive. Mange af dem er flygtet i deres nød her til kolonien. De fleste af dem ligger her i min egen stue og bliver passet af min familie og mig selv. Hans Ede og Gertrud Rask forsøger at få dem til at blive raske. Og det har han meget, meget lidt held med. Det er jo en virkelig, virkelig smitsom sygdom, og med meget, meget ringe mulighed for at overleve. Og specielt for en inuitbefolkning, hvor der er jo ingen, der har haft kopper i forvejen. Og det vil sige, der er jo ikke nogen, der er immune eller resistente. Elisabeth, også dig. Og det gør jo, at det her det eksploderer fuldstændig i den her region. Var han i sin nabo? Ja, selvfølgelig. Ikke give sig af igen. Du kan lægge dig her. Sinila nærit. Paresi okaru tirak sinabo. Balassi. Hans, kan du komme herind? Faninga qiram min apqsuara ap Tariqsarpinga Renoratiyta Koppesygdommen får tragiske konsekvenser her i Nuuk-området, hvor størstedelen af den lokale befolkning rammes og dør af sygdommen. Efter epidemien er der kun et par hundrede mennesker tilbage omkring mundingen af Nuuk-fjorden. Næsten alle dem, Hans Ede har døbt, er døde. Det er på grund af mig, at disse arme mennesker er havnet i denne ulykke. Jeg kom til landet for at frelse dem, men det blev deres undergang og fordærvelse.
der får Hans Egede jo faktisk et knæk. Og han har aldrig været i tvivl, om det her var et rigtigt projekt. Og det bliver han faktisk herefter. Han føler, han har en skyld i forhold til alle de inuit, der er døde. Det hele er jo mislykket. Det rejser han hjem med, hele denne nedtrykte og opgivende stemning. Og endelig så betaler han jo også måske den højeste personlige pris. For i efterdønningerne af den her epidemi, der dør hans kone Gertrud Rask. Jeg føler et sådan had til Gud i mit hjerte. Gud har forladt mig. Det er en modløs Hans Egede, der grundlæggende er kommet i tvivl om alt, som rejser hjem til København. Men hans mission er kun det første kapitel i historien om Grønland og Danmark. Flere og flere danskere rejser til Grønland i jagten på havets rigdomme. I små kolonibyer begynder danskere og inuit at handle med hinanden. Og det kommer på flere måder til at forandre livet i Grønland.